Yeah, and exponentially. Det er, når vi har en situation, ligesom en eksponentiel funktion eller en eksponentiel sammenhæng, hvis vi skriver her, y er lige e gange af x, hvor vores ubekendte, det er den her eksponent, det er den, der hænger herop. Så lad os sige for eksempel regneforskriften, eller den her sammenhæng her, det var y er lige med 5 gange 1,07 i x. Lad os nu sige, at jeg ønsker at finde ud af, hvad skal x være, for at y er mulig. Så den ligning, jeg løser, jeg ønsker at løse, det er den, der ser sådan ud. Den eksponentielle ligning her, altså i sammenhæng med eksponentielle funktioner eller eksponentielle sammenhæng. Det, der er mit problem, normalt, det jeg kan gøre her, jeg kan i hvert fald, jeg vil gerne isolere x, så jeg kan starte med at dele med 5, det er sådan rimelig lige ud af mig her. Normalt, når jeg har sådan en eksponent der, så kan jeg slippe af med den ved at tage den tilsvarende rod. Så hvis jeg opløfter 7, så kan jeg bare tage den 7. rod, så er den væk. Det mit problem her er, at det kan ikke gøre det samme, for hvis jeg tager den ekstra rod på begge sider, så forsvinder den godt nok her, men så står der bare den ekstra rod herovre. Det hjælper mig ikke, jeg skal isolere x, så det hjælper mig ikke noget. Det jeg kan gøre i stedet for, det er, at jeg kan udnytte, at det gælder en bestemt logaritmeregnregel. Den siger, hvis jeg har en logaritme til et eller andet tal, der bliver opløftet, så kan jeg tage den der eksponent der, den bliver opløftet i, og så kan jeg trække det ned foran, og så kan jeg gange med det. Så x gange log a her. Så logaritmen til a i x er det samme som x gange logaritmen til a. Det der, det hænger derovre. Nogle gange hedder n i renteformen, her er det x. Det må jeg altså trække ned, og så må jeg gange med det i stedet for. Så er gange her. Og så kan jeg klare ligningen. Så jeg skal udnytte den regel her. Så det jeg gør, det er, at jeg tager logaritmen på begge sider. Så længe jeg gør det samme, så må jeg jo gerne. Så jeg tager logaritmen af 8 femtedel. Hvis man vil, så kan man godt regne det ud til decimaltal 1,6 her. Men det behøver man ikke. Man kan bare lade det stå. Så tager jeg logaritmen på den anden side. Så jeg har ikke gjort andet end bare at tage logaritmen på begge sider. Nu bruger jeg så regneregel der. Her hvor gør jeg ikke noget. Der står bare log 5. Men her, der siger jeg, nu har jeg jo noget, der bliver opløftet her. Så må jeg tage det, der bliver opløftet i, og så må jeg trække det ned foran, og så må jeg gange med det. Så skal jeg det der x, der er nede foran, og gange med det. Så det trækker jeg ned. X gange logaritmen til 1,07. Så her a generelt, men her til 1,07. Så jeg kan trække x ned, og så kan jeg gange med det i stedet for. Og fordelen ved at gøre det, det er, at nu kan jeg klare det, fordi jeg kan slippe af med noget, jeg er gang med. Logaritmen til 1,07 er bare et tal, et eller andet tal. Så her står bare x gange et eller andet tal. Hvis jeg så vil isolere x, så skal jeg bare dividere med det tal. Ligesom hvis der stod 10 er lige med x gange 2, så vil jeg bare dividere med 2 på begge sider. Her der står ikke x gange 2, her står x gange det der. Men det er lige meget, jeg dividerer bare med det der tal på begge sider. Gør bare det samme. Så der kommer til at stå log 8 femtedele divideret med log 1,07 er lige med x. Ved at få isoleret x, så giver det et eller andet tal, det kan jo lige regne ud. Log 8 femtedele, det er et femtal, det er måske ikke nærmere at se nu, men det er måske lidt nærmere. Så lad os bare se, det kan I bare tage sig ind i bilbrænden, for jeg snakker mig, når jeg vil nu se dig. Log 8 femtedele divideret med log 1,07. Så siger jeg, at det giver 6,95. Ja. Så hvis x er 6,95 her, så bliver y altså 8. Så det er en eksponentiel ligning. Vi opskriver ligningen, skal isoleret x. De vil over her. Så har vi et problem, vores ubekendte hænger derop. Så hvordan klarer vi det? Det gør vi ved at bruge logaritmeregnereglen, der siger, at hvis jeg har noget, logaritmen er potens, noget der bliver opløftet, så kan jeg tage det, der bliver opløftet i eksponenten, trække ned foran og gange med. Så jeg tager logaritmen på begge sider, for så har jeg netop logaritmen af noget, der bliver opløftet.
så tager jeg eksponenten, den bliver opløftet i, hedder gange med den. Og når jeg ganger med noget nu, så kan jeg isolere. Og så er jeg 2.